Velkommen til min film omkring evolutionær design. Et meget, meget simpelt eksempel, hvor vi har en boks, der er defineret ud fra tre vektorer. Højde, længde og bredde. Og ud fra de her slides kan vi så styre, hvordan det skal tage sig ud. Det vi så gerne vil prøve, det er, at vi gerne bruge den evolutionære metode til at finde ud af, hvordan de slides skal stå, for at den skal være så maksimal. Det vil sige, det er et meget, meget let problem, men vi prøver ligesom lige for at vise det. Og det evolutionære design, det er det, der kommer ind igennem Calabicus, som vi finder heroppe. Og som ser sådan her ud. Den skal forbindes med, med de sliders, den skal kontrollere. Og så den værdi, der kommer ud. Det vil sige, hvis vi dobbeltklikker på den, og vi prøver bare at sætte den i gang, tænker jeg. Så er det nemmere at se, hvad der sker. Så nu begynder du at prøve alle de her vektorer af. Og se, hvad giver den største volumen. Og hver gang finder en eller anden god, den mindste volumen. Hver gang finder en eller anden løsning, der er god, så bliver vi ved med at prøve af i den retning. Det vil sige, at forklaring på det her, og jeg åbner den første eller sider, hvor vi kan sige, at den starter ud med en hel masse løsninger, og vi kan sige, at kun de repræsenterer, hvad for nogen, der er bedst. Så begynder den at parre de gode løsninger med hinanden, og se, hvordan det kan blive bedre, og hvordan vi får den højeste værdi. Det styrer vi så herindfra, hvor vi kan sige, at det her det er antal gange, der ligesom skal være overens, for at man vælger den løsning. Det her det er, hvor mange løsninger, der skal være i hver generation. Og så det her det er, hvordan og hvorledes de skal parre sig med hinanden. Om det kun er de gode, de allerbedste løsninger, skal parre sig med hinanden, eller om det er alle løsninger, skal parre sig med hinanden, for at finde ud af, hvad der er den bedste værdi. Hvis vi prøver at sætte den på maximize, så vi prøver at... kunne vi prøve at sætte den her ned til minus 100? Så vil vi lige pludselig få en hel masse løsninger. Den prøver alt muligt af. Så har den lavet 15 løsninger nu, og nu prøver den igen af en hel masse. Og så er den så ud af, at den bedste løsning det er 5.000. Det er så ikke helt rigtigt. Så hvis vi går tilbage, og det er så fordi vi kører ikke ret mange sektioner i gang, før den skal finde den rigtige. Hvis man siger, at den skal være 5, der vil være der bedst. Ja, men her bliver man bare ved med at prøve sig ud af. Så hvis vi kan i stedet begynde at ændre den her til 75, som den er fra starten af, så vil vi se, hvordan den er meget hurtigere for at valge den rigtige. Så har den lavet 15 løsninger, og så går den i gang med 15 nye, hvor den prøver på at optimere den. Og vi kan så se, hvordan de kommer tættere og tættere og tættere på den rigtige værdi, som er 8.000. Den har den ikke fundet endnu. Fortsætter. Så har den fundet 8.000. Og det skal den så lige have bevist, at det er den bedste værdi. Og det har den så nu. Der er også en anden form for simulering, der er den her. Den er lidt anderledes, og jeg kan ikke sige så meget om den. Ikke andet, at den sådan set bare prøver en hel masse løsninger ad, og så stopper man bare. Vi prøver at tage minimum. Man kan også sætte et tal herinde, hvis man siger, hvis man finder det her tal, så er det fint nok. Hvis vi siger 8, jamen det vi ved, der er den mindste. Så prøver vi den her i stedet for. Og så prøver den simpelthen bare en hel masse løsninger endnu. Og så kan vi se, hvordan det vil ledes hernede. Jeg kan ikke... Så er det 12. Og nu ved vi, kan vi se, at den arbejder så længere og længere ind, og så har vi 8. Og så har vi den endelig færdig. Så, men det var kort det, jeg vil vise. Og så vil jeg komme ind længere hen, hvordan vi kan bruge det her til at lave design omkring lys og omkring konstruktion. Hvordan man kan optimere det, hvor man ikke skal sidde og beregne sig igennem det hele, men hvor vi kan lave nogle vanskelige løsninger, men samtidig få det optimeret til en værdi, der kan bruges. Så tak for denne gang.